Hej venner, så er vi tilbage med en video igen. Og den her gang, der har jeg været nede og besøge Svendborg Airsoft. En rigtig fantastisk bane, der ligger på Sydfyn. Som I kan se på billederne her, så er der meget grønt område. Så vi kategoriserer den som en udendørsbane. Selvom man nogle steder kan føle, at man er lidt indenfor. For eksempel i skovbrynen der. Og ja, hvis man er sådan lidt lummer, så kan man hygge sig ind i campingvognen, som jeg ser derovre. Det er et bane, som man kan komme til at skyde langt på, og man kan komme til at gemme sig lidt. Så jeg anbefaler helt klart, at man tager sin DMR med ud og sving, hvis man har sådan en. Eller sin assault rifle. Det er ikke just en bane, hvor jeg vil spille med pistol, men det kan man også godt, hvis man er lidt frisk på benene. De spiller som regel onsdag og lørdag. Det kan godt være, det ændrer sig over tid, men der er i hvert fald rig mulighed for at spille der. Der er ikke nogen toiletfaciliteter, men der er et safe zone, som er lidt ude i fri, så mændene de kan jo gøre, hvad de skal der. Og jeg kan se, at der er en, der bliver genoplevet nu. Vi giver ham lige noget tid til at blive genoplevet. Banen har forskellige spilmodes, som den kan prale af at være god til. Her ser vi for eksempel en Juggernaut, som går rundt ind på midten og skyder alle de uskyldige mennesker, som nu finder vej til ham. Der er også rigtig mange andre game modes, men det er helt klart en af de sjove. Han er lidt sej. Så tag dine venner med og besøg Svendborg Airsoft, hvor I kan få lov til at hygge jer rigtig meget. Det er en rigtig fed bane, hvor man kan få lov til at stille sig steder og stå og plaffe folk ned. Vi ses på lørdag.